Ja, lighed i sundhed for mig, det er, at alle har lige adgang til den hjælp, som de har brug for og krav på, uanset hvor de står henne i deres liv og i hvilket samfundslag og så videre. Lighed i sundhed er jo mange ting, og jeg synes, der er en stor fejl i dit spørgsmål faktisk, for jeg synes, vi skal tale om social lighed, eller kan vi øge det, så det bliver mere social lighed. Det er de ting, som er betinget af vores uddannelse, af vores indkomst og nogle andre faktorer, som er på det sociale område. Lighed i sundhed for mig, det er, at vi alle sammen skal behandles som mennesker, som lige mennesker, uanset hvor vi måtte bo, uanset hvilken baggrund vi måtte have, uanset fysisk, mental, psykisk formåen, så skal vi have lige adgang til de samme ting her i samfundet, og vi skal alle sammen behandles med interesse, nysgerrighed, med varme, med respekt. Lighed i sundhed, det er, når vi giver alle mennesker et tilbud. Når alle, uanset baggrund, social eller geografisk, eller tilhørsforhold til minoriteter eller andet, får et tilbud, vi kan være bekendt, og får del i det tilbud, vi giver til hinanden i det offentlige sundhedsvæsen. Lighed i sundhed for mig er, at vi fødes med de samme muligheder for at få et sundt og godt liv. At det ikke afhænger af ens forældres baggrund, uddannelse, bopæl og alle de her sociale faktorer, men at vi har lige mulighed for at få et godt liv.